Og velkommen til en ny Wild Week uge er lige begyndt. Og sådan som jeg kan forstå det, så er det der shockwave-effekt, der sådan ligesom er i fokus. Så der skulle vist være flere shockwaves, tror jeg i hvert fald. Så skulle man måske flyve længere. Jeg er helt sikker. Og så tror man, bouncers skulle også være tilbage. Som, det er faktisk meget lækkert. Dem har jeg savnet lidt. Jeg har savnet lidt faktisk bare generelt at have et eller andet i sit trap-slot. For den er der, den står jo sådan i sin bills, men man, der er hverken traps eller launch pads eller noget som helst. Så det er meget rart. Ud af det, så er der nogle masse challenges, som dem kommer ind. Den der får jeg da klar noget af, for hvis jeg lige vil komme til dig rundt med shockwave, så kunne det godt ske, at den der legendary kommer jeg til at få klar noget af. Men jeg så de andre. Den der, det ved jeg ikke, hvad det betyder. Nå, dem har jeg set før, der er også nogle hernede, tror jeg. Hvis jeg kommer forbi dem, så kan jeg klare dem, men det er ikke det der fokus. Grunden til det er, at det er sådan en anden, man skal langt ind, mens man svømmer, og det gider jeg ikke på at gå efter hele dagen. Så ja, det kommer ikke til at ske. Det må jeg klare off-cam på et tidspunkt. Sådan er det. Så skulle der være noget med, at der var kommet, man kan få et gratis skin. Eller hvad? Jo. Gratis skin. Det kan jeg ikke forstå, hvorfor. Men det kan man. Så yoink. Ruby Shadow Quest. Nice. Hvor ser man... Jeg har ikke fået det nu, eller hvad? Okay. Quest. Den der. Ja, okay. Så man skal... Play with friends. 5 matches. Prøv, jeg tror, jeg har gået fra det matches, og ikke nummer af friends. Man skal spille 5 games. Så skal man overleve Outlast 500 fjender, og så skal man gøre 1000 damage. Så får man en backbling, en glider og en pickaxe, og når man har fået dem alle sammen, så får man det her skin. Så det er bare, det er jo egentlig bare det her i en anden farve. Den her. I Shadow-version. Det hedder ikke Shadow. Jo, det hedder Shadow. I sådan en version her. Så, altså, det er gratis, så det er jo lækkert nok. Det kan vi godt lide. Altså, det klæder vi sgu ikke over. Ja, lad os bare komme i gang. Man skal spille med venner, og der er det, at du er min ven, som jeg skal spille med. Jeg står 0 ud af 5. Jeg håber rigtig meget på... Men hvem er min ven? Det er så mig. Ja. Jeg håber, at det er bare til... Altså, fordi man skal spille 5 games, og man ikke skal spille med 5 forskellige venner. Fordi så mange venner har vi heller ikke nu. Altså, de der Play with Friends, altså... Det er ikke et stort problem for mig, men det, jeg ved da, at... Jeg kan huske dengang, hvor man skulle... Var det i sæson... 9 med de der Fort Bites, hvor man skulle have venner til at hjælpe... Med at stå på sådan nogle... tracks... Og der var rigtig mange, der ikke kunne klare det, så de er nødt til at gøre sådan, at køretøj også kunne stå på sådan nogle felter, sådan at de ville tælle til dem folk, der ikke rigtig havde nogen, der kunne hjælpe dem. Det er den eneste. Nej. Men der er en ny Wild Week, så det er shockwaves. Hvem skal jeg have skinnet på også egentlig? Nej, det ved du ikke. Det er den skin, jeg havde i forvejen. Miss to opponents. Er den anden der også? Ja, det er han er her! Oh, Jesus, på en scooter! Han er cracked. Han er død. McJesson. Vældig snyk. Jeg har en minisætter. Ikke om de er... Det står lige. Der stod, at der også kunne være hopploppers i fryser. Og indtil videre har jeg fundet 0 hopploppers i fryser. Det går vel ikke... Er de glemt at implementere det? Eller ikke? Jeg har ikke selv til dig. Men det kan også godt være, at det ikke er i alle fryser. Det er rigtigt. Jeg har lige fundet et bækkel. Okay. Hold nok tilføjet nu, det må jeg have. We will find out. En eller anden afsnit. Hvor der er nok stadig folk over syd. Eller hvad hedder det, vest? Hvad er det taget egentlig her? Hvad fanden? Han har skinnet. Han er nok. Jeg fik ham nok. Okay. Jeg skulle lige det her, bare lige give damage til ham, der var nok, men så blev bare... Nå. Jetet på. Ej, det er helt sad det med, at der kun er et... Sådan... Fiskehullerne, der kun er et juice nogle gange nu. Jeg synes altså, ildugen den varede meget længere end fiskeugen. Ja. Men det var fandme meget lige lang tid. Men jeg sad jo ikke det samme. Jeg klarer noget til en challenge her, åbenbart. Der er også kommet en ny weekly challenge nu, men den kommer jeg ikke til at klare. Hvad er det for noget? For den første, allerførste man skal, det er, at man skal få et kill, mens man svømmer. Og så allerede der tænker jeg, ved du hvad, vi leger bare med shockwaves. Ej, det er lort. Vil du have? Ja. Jeg tror, vi skal begynde at lave en mist lidt mere. Hvorfor? Fordi vi er gode, ja. Ja. Det er spawn alle andre steder end her. Faktisk sandt, 100%. Okay. Jeg har været inde og tjekke statistikkerne.
Ja, jeg synes statistisk også... Statistisk set er det en statistik, som viser en stat. Ikke at gå mod dine fantastiske... de fantastiske statistikker, men... Jeg synes det bare... Kan du holde Big Shield? Yes. Jeg synes bare, at vi også er ret ofte død og spawn. Ja. No, never. Nå, okay. Der må jeg også have fejl, fordi statistikkerne har jo talt. Jeg ved ikke hvorfor. Han er nede ved dig nu. Og han er ramt for 50 skjold. Jeg skyder. Det er ikke med en flamebue, jeg skyder. Nå, jeg kan ikke engang få... Jeg kan ikke få nogen væk. Eller loft, okay. Eller noget som helst. Det var også meget skuffet af mig. Jeg troede, jeg havde samlet den her. Den, Hvad er det, du laver nu, Fy? Du har masser af flowers, dog. Så jeg fandt flere shockwaves, da der ikke var shockwave. Jamen, det er lidt det. Det virker som, det ikke rigtig er implementeret endnu. Måske. Det virker som om, de er taget ud. Jamen, det kan godt være, at det... Ja. Har du noget ekstra skjold? En minier. Jamen, jeg synes ikke rigtig, jeg fløj længere med den her shockwave. Take on me. Take on me. Han er cracked! Cracked i luften, mand. Let's go, champ. Jeg sad faktisk i stolen med. Han gider bare tilbage igen. Han er ude i busken. Ja, han er nok kommet op på taget. Så du, hvordan han fløj rundt? Nej, det fløj meget langt. Det kan godt være, de er blevet... Bare rulle nu, okay. Sådan her, bare rulle. Det var det, som at det var det med bare rulle. Er det sådan en shockwave boot der? Ja. Giv mig. Jeg kan sige dig, om man flyver længe. Det var... Kæft, øj, du for langt der nu, ved. Man flyver kortere. Men hvad sker der? Altså, hvad helvede der? Virker kornet ikke, eller? Prøv lige at tage den der. Hvad sker der med dig? Er du blocked, eller hvad? Er jeg blocked? Nå, okay, sådan der. Du er reddet. Det går, det er lidt længere. Nu skal vi ikke bruge pilen nu. Okay. Nej, det er ikke længere. Det er det samme. Okay. Det går, fordi, jeg har ikke heller set nogen bouncers. Og flare guns, de var over det hele. Og de blev kommet tilbage. Skide godt. Nå, gør mere. Du skal gøre det. Nice. Bro, jeg shopper bare videre. Vi skal lidt den anden vej. I vil have din booty. Det må man jo sige. Eller hvad er shockwave? Jeg har nogen. Ved du hvad, de kan fejle lidt, synes jeg. Hvad er det ulve, der jagter en frø? Det gør også noget. Det ville kun noget, hvis det var en frø, der har jagtet en ulve. Ej, det er da været voldsomt. Jeg kører. Jeg ved godt, det gør, at der er nogen, der hører mig, men... Jeg skulle måske egentlig ikke have taget taget, fordi nu kan de se, hvor jeg er. Og der er en der, hvad fanden? Der er en, der står irriterende high ground. Der er en nede i garagen også. Jeg kommer altså lige ind til dig her, fordi jeg magter ikke, at ham der, han skal stå og... Yes, yes. Han er cracked! Vi har den i stop for at skalifte. Ude i zonen. Men skal vi ikke bare flyve ind her så? Øj, okay. Så kommer han ind. Shit. Han. Og så jeg prøver at komme væk, det er... Og det... Wait! Og han er ude... Han er inde igen, ham der. Han døde ikke i zonen. Fuck. Det er uheldigt. Ja, du duen. Jeg fik altså den ene ud i zonen, men han var ikke så langt. Jeg følte virkelig, der var mere end tre. Jeg kunne ikke finde ud af, hvor fanden alle de var henne, for jeg følte... Nej, men jeg tror også, at det var også fordi, at de to, der var holdt sammen, de var langt væk fra hinanden. Ja, det var de nemlig. Det var de nemlig. Så det forvirrede også mig lidt meget. Jeg troede, det var ham Auer, der var solo hele tiden. Det var det så ikke. Nej. Ja, så skal jeg se, Zoom'en har skrevet til mig, så tænker jeg, hvad skal han spændes af her? Hvorfor er et billede sådan random tøs? Er det din søsters spørgsmål, dig? Ej, det er det ikke. What? Har du set Xiaomi's Instagram, hvem han følger? Det er trunder på trunder på trunder på trunder. Ja, det er helt væk. Det er helt væk. Jeg forstår ikke. Det forstår jeg ikke en vid. Xiaomi han den type mennesker, der sikkert også ser hot top streams. 100. Xiaomi han er der kørende på den anden skærm. Ja, ja. Det ved man. Jamen, det er der ingen tvivl om. Det er 100% sikkert, at der er hejer. Og hot tops. Jamen, skal vi lige have en hot top stream i dag? Det vil altså kunne noget. Fortnite in hot top. Ja, jeg kan bare lige photoshoppe mig selv ind i et hot top på min webcam. Gør det lige nu.
Hvis jeg husker det, så skal jeg prøve. Okay, nu skal du være... Nu skal du være på Mars. Okay, så meget Photoshop arbejde, jeg gider fandme heller ikke lave. Og Kønne, nu skal du... Nej! Nå, der ryger en masse træer inde i bogen. Jeg ved ikke, om det er ild, eller om det er folk. Det kunne meget vel være ild. Ja, altså, for jeg smadrer jo den der lastbil der. Det er rigtigt, det er ild, så. Wap. Badu, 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 badu. Teammate. Very good teammate. Wait, har du en blå pump? Nej. Der var en nede ved... Ja, yeah, det er muligvis min. Det er dårligt. Det er simpelthen decideret uheldigt, vil jeg sige. Så det er et spil, fordi der er nogen over nord, jeg har en shotgun. Det er... Oha. Der er en grøn pump her. Vi er good. Det er måske vores... It's time to go. Se, det er jo godt ske. Hold op, jeg bliver bare beamet hver gang. Væk ham her, han har en big pump. Ah, 35 big. Hvad er der anholdt på dem også? Hvad fanden sker der? Spectator, du er også sådan en kat? Ja. Yeah. Alternativt navn, vil jeg sige. Race... The Rose, eller... Det var andet. Men ja, det er meget godt, at man skal logge ind med mail på Fortnite. For ellers er der fandme mange, der bliver fucked. Jeg ved ikke, om man kan bruge copy-paste, men så hvis de lige over et eller andet sted. Hvad hedder du på Fortnite? Ja. Ja, jeg prøver at tegne det for dig. Ja. Jeg kan ikke lige få et medkit eller et eller andet. Jeg hørte, du kan købe en rigtig god revolt, hvor der måske redder dit liv. Ja, fedt, nej. Yes, but no. Det bliver et hard Brexit herfra. Ja, det er forståeligt. Hallo, slap af. Fuck, hun bliver da sure, mand. Slap af, de damer. Ja. Hun skyder ikke. Hallo, lad mig wallhacke mig. Det virker, altså igen, jeg har stadig ikke set en bounce. Jeg tror ikke, at de har... Nej, jeg tror ikke, der er en bounce pads. Jeg tror, de har glemt at unwalt dem. Godt glemt. Ja. Godt gjort episk. Ja, det er faktisk fedt lavet. Cracked. Oh. Aderu. Run. Så kører vi lige op ad Åse. Det tror jeg, hvad jeg er glad for. Åse er så glad for, hvis man grinder på. Hej, dyrmand. De vil meget gerne spise. Selvfølgelig. Jeg har bare ikke lige match til det her. Jeg er shockwave boost, så de kommer nok ned lige med. Så lige her så. Og der er andre, ja, selvfølgelig. Jeg vil ramme den shockwave boost, det er fedt. Wait, der var der et hold mere, hvorfor den blev de af? Nå, han har skudt dem. Nej, det har han ikke nået. Ej, han nåede ikke at dræbe dem, der gjorde mere. Nå, det er det, jeg tænker. Ah, nej. No. Nå, der er en chocolate beam. Okay. Åh, den virker ikke. Den virker ikke. Skal vi ikke stemme op til lige? Fedt. Jeg synes, jeg ved med at få 90 ud af 100 i sin challenge. Jeg ved ikke, hvorfor den aldrig tæller. Eller ikke der har været folk her. Nej, men du... Jo! Det var også en joke. Nå, okay. Jeg så ikke lige bygget det, jeg trappede nede. Prøv at... man kan bygge over den nu. Man altid kunne det. Og sådan en lige 80, den er cracked. Åh, fucked! Okay. Over mig. Ja, jeg nåede lige at høre. Han er her, han er cracked. Han er... Jeg rammer med kroppen med en pjokkabus. Double headshot er ham bagefter med min skar, hvor der var. Nå, den stil. Han er meget cracked. Eller, han er i hvert fald dinget og ramlet på. Ja, han er cracked. Han er cracked. Der er nogen andre. Okay. Så klarer jeg første stage af den dag, jeg har ingen idé. En ved mig. Lad os se det. Bare chokke i VF, hvis du kan.
Ja, der er rigtig mange overalt. Hvad hænder ikke med mig her? Inde hos dem! Nice. Jeg skal lige have healet her, hvis jeg kommer til det. Ja. Fuck. Det er lidt træls. Det er nødt til at skære shockwave. Nu har jeg poppet medkit, men så igen. Jo, han er lige der. Vent. Jeg tror måske, det er alle sammen. Alle de sidste. Nej, det er måske, der er måske en duo mere. Der er en lige herovre. Det tror jeg ja. Ja, looter ham nu. Jeg tror, der er en duo og en solo tilbage. Ramte den 89. Han er rød i zonen. Yes. Jeg to forskellige steder. Nå, han knocked. Nice. Og peak. Du vil gerne. Han har 89 cracks. Han er rød. Nej, han rykker ud i zonen. Nice. Nu for det er meget bedre, når det er skuffet. Meget bedre. Det er bedst. Og vi har spillet 5 med som venner. Ej, vi er gode. Yay. Benny. Det er mig. Misty! Åh, nej. Okay. Det var sikkert dit første crush. Misty? Jeg kan faktisk ikke huske... Nej, altså, da ny map kom. Frenzy. Det var det mig. Nej, Kynne. Dit første crush som lille. Åh, for søren. Det var Misty for Pokémon. Det er faktisk rigtigt. Var det det? Jeg synes, hun er meget nice, men jeg tror ikke dengang, der tænkte mig ikke rigtig sådan. Så siden da, så jeg spurgt... Jeg landte herude, fordi at jeg sad og lavede noget andet. Så lander jeg også dårligt. Nej, for jeg tager bare en bil op herovre. Jeg er ved at lande herovre nu. Jamen, jeg har kørt køn, så kom igen. Men det der med Misty... så spillede jeg sådan for en måned siden, så skulle jeg spille golf med Xiaomi, og så fandt jeg sådan en rigtig upassende map med Misty. Hvor man skulle have bolden op i... Ja. Så Misty. Ja. Ja. Jeg lige demonstrerer cirka, hvordan det var, hvordan det fungerede, det der koldfald map. Ja. Så. Ej, du måske no shot. Så Misty er deroppe. Jeg rammer ind igennem deroppe. Nej. Sådan her. Men det er sådan her, det for. Okay. Han er meget lidt. Okay. For der ser jeg meget lidt, hvertfald. Du rammer to gange, men jeg er ikke nogen mats. Ikke nogen mats. Kom lige herover. Ja, så vidste jeg godt, du skulle til at bygge. Den er så sød, den der emote. Is for me. Den her, hvor den peger fingrene ind i munden. Nå, ja. Hey, der er hoflopper i dem her nu. Din far er en hoflopper i den der. Hey, snak pænt om min far. Jeg ved ikke, om en hop er... Det er ikke lidt... Er det this? Ja, det sidder og tænker sådan. Så meget er det måske heller ikke. Nu er det klart stage 2. Det gik noget hurtigere anden gang. Jeg ved ikke. Stage 2? Hvad hvis man... Okay, så får man faktisk lidt fart på. Så sjovt vil jeg kunne samtidig med dem der. Der er faktisk okay med airtime. Du kan få en fart. Der ligger flere minis her. Okay. Hvorfor er den her kylling sådan helt... Den var sådan... Den spydde blå ting ud. Fucking djævle kylling. Jeg ved ikke. Det var det. Ja, flere shockwaves. Det kan godt være, de ændrer noget nu. Jeg var stadig ikke til Bouncers, men altså ellers så... Bouncers? Jeg har 5 på mig. Bouncers? Ja. Her, der er sådan en. Wait. Ej, du har ikke. Nej, jeg har ikke. Begynde. Nej. Jamen, så kast. Jamen, zonen. Jeg tjekker lige, om der ikke lige får på den her gistør. Der er 10 spillere remaining. Jeg har fundet Bouncers! Men det er det, jeg siger. Jeg har 5 på mig. Ej, du har ikke. Jeg gad bare ikke give dig nogen. Jo. Har du det? Ja. Yeah. Wait, what? Nej, jeg har ikke. Fuck dig. Get fat. Get fat. Åh, spis din fisk. Der er en nede i busken. Ja, han er nede med Nox. Så kunne du se, hvor han var på grund af, at han spiste fisk? Yep. Ja, jeg skal bare forbi den der fight også. Der er 2 i en fight herinde. Ja, yeah, ja. Det må de det gøre. Det bliver ikke i dag. Jeg svømmer rigtig hurtigt. Holy shit. Hvorfor er det der ikke er bund på hele vejen? Nej, det er der, men det er ikke helt dybt. Så der skaffer jeg lidt meds. Med kan det her, hvis du lige her det sidste. Så lad gode. Hun er shopper, ja.
En her, tæt på mig. Ej, det er jo okay. Wow! Superlaser. Det må man sige. Han er det, jeg vil kalde irriterende. Jeg skudte nogle andre. Jeg har respawnet med, jeg næsten stadig inde. Det kan man få lov til. Jeg siger kønner altså lige min high ground. Det er sgu da min. Det er sgu da også min. Jeg ved meget om den anden, han er stadig en gamer, så vi sammen med han. Helst kan han lade være. Hold din mess. Ja. Ja ja, så er der teaming. Let's go. I er bare sammen i det begge to. Yep. Det ville være fræk, der bare droppe ned og begynde at skyde med ham. Jeg tror, at han er en større gamer. Så jeg vil helst ikke. Great. Jeg skulle gemme for noget mere. Og hvis det var ham, der fik... Jeg tror, han vandt. Fik vandt fra den. Ja, en Neymar er der nede nu. Er det Neymar? Ja. Nu har han bare taget ham den anden plads. Ja, lidt måske. Er det great time? Er det very great time? Prøv at tænke på, hvis han lige dobbelt dinget dig der. Have a wonderful time. Ej, nu vi mangler lige 70, nej ikke 70, mangler lige 26 opponents og skal outlive. Det er bedst, når det er skuffet. Det er lige også nu. Jeg gjorde ikke så meget af det her game. Jo. Og man flyver, får man ikke mere fart på med den her nu? Jeg tror, jeg ændrer den på den nu, det virker sådan. Men det kan godt være. Jeg tror, det er hotfixet undervejs måske, fordi... Åh, du er så langt... Så langt flyver du sgu ikke normalt. Og vi har gået ud nu her. Wow! Så går du bare ud nu, for fanden. Hvad? Og det var sidste game for mig. Jamen, jeg fik jo ikke engang skinnet nu, fi. Du har da spillet 5 games med mig. Ja, men jeg mangler. Det ved jeg godt. Det er, at jeg, som er, det er, at jeg gør nu, det er, at Teamhump. Nej, det tager det ikke. Så skal man spille gamet færdigt, det gider ikke. Jeg gør lige en solo game og outlever, mange mangler der. Hvor er den henne? Så kan du også lige prøve den med de nye funktioner, den der. Nej, det er rigtigt. Der mangler 26, ja. Okay, så målet med det her solo game, det er... Jeg skal ikke vinde. Det, hvis jeg gør, så gør jeg, men jeg kommer ikke rigtig til at gå efter det. Jeg vil simpelthen finde nogle shockwaves, lige teste, hvor meget de egentlig får en op i luften i forhold til før. Det er ikke rigtig sammenlignet med før, fordi jeg har ikke lige nogle gamle shockwaves. Men ja, det, og så skal jeg bare lige... mange skal outleve. 26, så er Kønne Quick Math her, han kan lige regne ud, at når der er 71 tilbage, så er jeg faktisk Gucci. Og så har jeg fået et gratis skin døgn lige der. Jeg ved ikke, om det tæller med. Vi siger bare lige omkring 70, så er vi sikre. Shockwave. Det er jo heldigt. Jeg kan lige teste. Det er vi også. Vi har faktisk nået det, vi skal. Det skulle. Okay, det havde ingenting. Hvor fanden er han? Og der. Ja, det er stupid. Han har også en shockwave uop foran ham her. Jeg tænker måske... Okay, vi kan lige prøve at teste. Og så kan vi dø. Okay, så... Det er en shockwave boost. Så meget højt på fik man ikke før. Her med en normal shockwave. De er blevet buffet. Det er de. Okay. Good to know. Jeg kan lige tænke mig at finde en bouncer. Er der en bunker chest her? Det må det næsten være, sådan han har den her. Vil du være ikke good spirit, fordi han har siddet og spækker mig. Hvis jeg ikke lige... Hvis jeg ikke også lige springer selv i luften, men jeg fik ikke. Outlast opponents!
Ny glider til Køne Gaming. Let's go. Og et nyt skin, som jeg ikke har spillet med i dag. Men det er også lige meget, jeg skulle bare unlock det. Og har jeg ikke fået noget? Jo. Bidip. Og ja, ganske fin skin faktisk. Bare recolor af den anden der, men altså... Backblinket til gengæld, det... Er det horribelt, det skal jeg ikke komme til, det bruger jeg ikke. Sådan en stor en, den... Øj, den er det, uff. Pickaxe til gengæld, den tager jeg også lige på, så kan jeg spille med den i morgen. Og med glideren også, tænker jeg. Og så tager vi sgu lidt rap på, der passer til også, så jeg er klar til næste gang. Det må være den her, jeg tror den er i samme sæt. Så, jamen det var simpelthen det. Vi nåede at klare hele det der. Ikke noget der, og ikke noget i den anden heller, fordi det er lort. Det er klar i Team Rumble. Der kan man hurtigt få et kill med som svømmer. Det kan man ikke rigtig komme til i det normale. Så, ja. Yeah. Men hvis du kunne lide den video, så smid meget gerne et like. Abonner på kanalen, løb så kan vi stå pris på. Så må du bare have en rigtig god dag. Hej.